Hej Simon, så er vi sgu ved at være klar til at fuldføre din polterappen. Nu skal du se, din bror her, han har været i fokus i rigtig lang tid. Vi har mødtes 3 aftener for at arrangere din polterappen her, og Dejan har været en kæmpe hjælp. Han har også været med hele vejen, og jeg er sådan kommet lidt ind og hjulpet lidt til med nogle forskellige småting. Og hvis I alle sammen lige siger hej til Simon. Hej Simon. Det bliver rigtig fedt det her. Vi glæder os til at komme og vække dig lige om et øjeblik. Surprise! Godmorgen. Hej Simon. Hej Bob. Hej Nora. Hvad havde jeg også troet? Godmorgen! Hvordan går det med foden? Det går fint, det er helt op. Godmorgen Simon. Er du klar til en fantastisk dag? Ja, det er du nødt til at gøre nu. Hej Leonora. Hej. Vi skal skåle for gommen dernede og ønsker ham også en fantastisk dag. Så lad os starte i... Ja, nej. Jeg har ikke sagt til Malene, jeg er her. Skål og velkommen, ja. Min første shot. Skål. Hvilken fornøjelse at få lov til at være sammen med alle dem, man holder allermest af? Og at de ikke har taget deres partner med i dag. Endnu bedre. Skål. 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 Så er der fint. Ja, og hvor stod I henne? På gangen i ATP. Ja, det er faktisk rigtig meget, der husker forkert. Nej. Så, hey, Sara, så skal der drikkes. Så skal der drikkes, og... Nu har du sagt det, så... Det plejer min. Vi er mega klar. Og Jan, han har også en underviser i salsa hernede. Og i hele taget min partner i Prime. Hvordan han brokker.
Og Simon, kan vi lige få en opsummering? Hvordan er det gået? Møj godt. Ja. Mig og Fred, vi er et godt team. Det var vores partner, der fuckede det hele op. Ja. Vi satte ikke selv holdene. Lad os sige det sådan. Lad os sige det. Okay. Ja, deep squat, deep squat. Hold kæft, der var en knald på, Fred. Er du åndssvag? Ja, det var vildt. Kæft, hvor er det fedt, det her. Ah, det er sygt. Det er fucking fedt. Og så ses du også ikke mod. Du har været til det her. Ja, men præcis. Så oplagt. Jeg arrangerede det her, og så jeg fandt ud af, at vandet var så godt. Hvad fanden laver de der tre bøskale? De er ved at finde ud af, hvor godt de har monteret deres redningsliv. Sidder jeg i krammer, eller hvad? Ja, ja. Det er vildt fedt, det her. Det kildede i mere end bare maven. Det var super fedt. Du skal hovedet på slaget, Simon. Nej, den er alt for dyb, den der. Skål! Ja, den var nemlig for dyb. Ja, den var. Der er ikke dyb, Simon. Kom nu, Simon! Yeah! Yeah! Woohoo! Senere, og vi var lige ved at finde en vinder. Mads. Ej, man. Så er vi kommet til The Beach, og vi har simpelthen lejet hele den her bar her. Så det er super hyggeligt. Og så har vi fundet en vild bartender, der hedder Kasper. Hej Kasper. Hej. Skide godt. Og vi får virkelig gode priser her, og der er karaoke i baggrunden. Og Emil er bare vild. Og hernede. Der bliver det sjovt. Der er vi nemlig gang med det vilde spil. Hvem vinder, drenge? Ja, ja. Okay. Hvad skal vi sige det sådan? De rammer med skaft. Nej! Ja. Ja. Tak, Storm. Hvorfor er der også sejt? Det er det, der fucker mig. Hvorfor går Louise til valg?
Nej, det er rigtigt. Ikke. Ja. Den er god, ikke, Rolf? Jo. Jeg har filmet den. Ah, nej, jeg tog bare et billede. Jeg kan godt lige sige noget til Simon. Ja, hvad vil du sige til ham? Simon, du er fuld af kærlighed. Ja. Jeg elsker dig overalt på jorden. Ja, det er vi glade for. Du er verdens den bedste dreng, jeg nogensinde har... Ja. Ja, Simon, du er bare dejlig. Det har været en fornøjelse at være sammen med dig i dag. Hey, kom godt hjem. Ja. Vi er ude på et sidespor. Ja, det er det altså. Jeg vil gerne lige sige til mit forsvar, jeg har ikke haft nogen stripper. Nej. Og det har vi heller ikke nogen beviser for, så... Intet. Jeg har mødt en fyr, der hedder Lars. Han var flink. Det var det. Og vi har haft en god dag. Ja, mega. Og nu jeg er åbenbart den mest ædru her i selskabet. Så jeg vil gerne spise en tur. Jeg holder lige øje med folk her, at de kommer sikkert hjem og sådan noget, for det kan jeg godt lide. Folk, det kommer sikkert hjem. Og Mads, han er rigtig dygtig til at blive væk, for han er fuld. Ikke også, Mads? Du kan godt lide at blive væk. Det er også rigtigt, Mads. Du kan godt lide at blive væk sådan. Du gemmer dig, når du er fuld. Så vi gør, så du ikke gemmer dig. Vi ses, Mathias. Vi ses til brylluppet. Kom nu sikkert hjem med dig. Ej, lige måde. Det har været mega fedt. Han har opført sig pænt. Det er jo dejligt. Vi ses. Mm.